Hej og velkommen til Verden Ifølge Glad. Det her det er en udsendelse lidt ud over det sædvanlige, for vi er ikke inde i vores studie, men vi er taget til Østerbro til Lavukstok, som der er en idrætsfestival for mennesker ved udsendning. Og det er 10 års jubilæum, og med mig i dag der har jeg min kameramand Chris, og min lydmand Anders, og min trætikker Natalie. Og ja. Ja, og der var lige lydmanden der, som vi lige fik der, ikke? De første, vi skal snakke med i dag, det er Outtakes, og det er jer, der skal spille på festivalen. Hvor mange år har I været band? Vi har Outtakes har startet lige siden vi begyndte i 2017. Ja. Og har I spillet her på Lavukstok før? Ja, det har vi. Jeg tror, at vi har spillet på Lavukstok 3 gange. Og hvem er I jeres band? Jeg er forsanger og trommeslager, og det er min, vores bassist. Ja, hvad spiller du? Jeg spiller bas. Og hvad spiller du? Dabor. Ja, og hvad spiller du? Keeper. Hvilke sange skal I spille? Vi skal spille sådan nogle rock sange og jeg tror det mest er rock numre vi skal spille i dag. Vi glæder os i hvert fald til at høre dem. Så glæder jeg os også til at spille dem. Ja, meget. Altså, vi vil bare gerne give publikum en rigtig god oplevelse og virkelig gøre dem rigtig glade og vise dem på hvor gode spillere vi er. Ja, det tror jeg helt klart også, vi er, og vi glæder os til at se, når I skal spille her lige om lidt. Så tak fordi jeg måtte stille de her spørgsmål, så vil vi gå videre. Ja, på festivalen. Så ja. Ja, ja. Er den okay? Prøv lige at komme her. Ja, hallo. Ja. Den er høj nok til dig. Ja. Den sidder okay. Og den her er også okay til dig? Nej, den virker ikke endnu. Har du indstillet på det, vi skal stå på? Ja, jeg tror, det er en 149. Før, så kører lige det. Der? Ja. Okay. Og Amin? Ja, vi går videre her. Og Natalie, hvor er det, vi skal hen af nu? Er det ikke noget med, at vi skal hen til en bod? Jeg er en tidligere medarbejder, der hedder Camilla Drejer, som har et bod herovre. Er det ikke det? Vi skal nemlig lige præcis over til en bod, der sælger alt muligt merchandise for Lavukstok. Og hun hedder nemlig Camilla Drejby og ved en hel masse om arrangementet, så lad os lige snakke med hende. Ja, og det er rigtigt. Jeg kom til at sige Drejer, men det er Drejby, hun hedder. Og der kan vi se, der er sådan en hæftig lyden op på scenen lige nu. De går imod!
Idrætsskolen! Velkommen så, til Woodstock 2022! Hold da op, der er der virkelig smæk på skillingen der, hva'? Jeg kan se, at Camilla Drejbjerg er herovre. Og sikkert over en bod. Hej Camilla, det er længe siden. Ja, og hvad er det, I har her? Jamen her har vi en, altså lige her, der har vi jo en merch-bod. Men ellers så har vi jo en kæmpe stor festival af Woodstock. Ja. Og i dag, der kan man bruge alle mulige fantastiske ting med Woodstock på, og det er 10 års jubilæum. Ja. Så det hele er i guld i år. Så er det simpelthen jubilæums-t-shirts, I har i år? Jubilæums-t-shirt og jubilæums alt muligt andet. Tasker og bøllehatte og forklæder og kasketter og... Ja. Det er trygt, ja. Det er ikke rigtigt, Anders, som vi har brugt lang tid på at trykke. Ja. Kunne du vise mig et eller andet, nogle af dem? Ja, hvordan, det er ja. Oh, der ser vi, at komme bier. Ved ledning af det hele. Bøllehatte og nøglesnore. Ej, det er flotte dem der. Hvordan ser jeg ud? Ja, okay. Det ser meget flot ud. Ja. Altså, hvis du vil, du må gerne få en gave af mig. Ja, det vil jeg meget gerne. Okay. Tak. Så den får du mig. Jamen, den vil jeg gå rundt med her og reklamere i vores udsendelse. Altså, så, du skal have nogle gaver. Det vi har hørt, at trætlæggeren skal have en gave. Ja. Det er svært at sige nej til. Ja. Så. Ja. Men der står også her, at der er noget konkurrenceværk, I har. Hvad er det for noget? Jamen, der er konkurrence. Jøden og Hæftig, som der lige åbnede før, de trækker en op af hatten her. Her trækker de et navn, så folk de kan komme om lidt, så annoncerer de, at de kan komme. Man kan lægge sit navn her, og så kan man vinde nogle af de ting, der bliver trukket tre gange i løbet af dagen. Okay. Ja. Men det vil jeg prøve at følge, selvom jeg er der vinder det. Det vil være spændende. Ja. Skal vi ikke lige spørge Camilla lidt om Le Woodstock? Jo. Altså, hvad er Le Woodstock egentlig for noget? Jamen, Le Woodstock, det er Le Wook, som er en stor organisation. Det er klubben, og det er forskellige tilbud, og det er entertainment, som jo er en arbejdsplads. Det er Le Wooks samlede fest, hvor vi inviterer vores venner og vores samarbejdspartnere og familie og... alle vi kender inviterer vi til at komme og lave en mega fest. Og så har vi sådan en fest med musik fra morgen til sen aften. Okay. Hvad tidspunkt starter I på og slutter på? Altså, dørene åbner kl. 11, og så lukker vi med det sidste musik kl. 9 i aften. Jamen, jeg vil sige tak, fordi vi måtte stille jer spørgsmål omkring Le Wook. Og så vil vi bare køre videre og se hvad der er i løbet af dag her. Ja, men I skal være velkommen, og velkommen til at komme tilbage og handle. Vi kommer tilbage og ser, om der er noget i løbet af dagen. Ja. Så synes jeg, at vi skal gå videre til... der er jo musik på hele pladsen her nu. Hvad var det nu, vi skulle lige herfra? Det var noget med et interview med Hæftig Jøden. Ja, prøv at se, om vi kan finde dem. Ja, prøv at se, om vi kan finde dem. Ja, jeg skal videre. Nå, men for at det ikke skal være kun musik, du filmer, Chris, så går vi jo hen for at se, at vi finde værterne for det her. Det er John Hæftig og Jøden, dem der har synet alle sang. Dem, der kender mig, kender jo for gamle dreng. Og jeg ved, om de er omme backstage. Vi skal prøve det her. Og nu tror jeg, vi prøver at komme backstage, og se, om vi kan finde den. Anders, du skal også lige bukke lidt. Ja, vi har en lydmand, han er lidt synshandicappet, så vi skal lige sige det til ham. Lad os helvede falde. Ja. Og jeg tror faktisk, at Natalie, hun har fundet dem. Så prøv at se, om vi kan komme med op bag containeren her. Det er jo rigtig
old school det her, der er sådan noget. Kan I finde den? De har virkelig gemt sig. Hold da op. Jamen altså, det kan være, de er... Ja, det er ikke her eller hvad? Lad os lige prøve at se. Jeg skal lige have min lydmand med. Han er sådan lidt langsom med ledningen. Ser det ud som, vi er her? Ja, det er fint. Nej. Ja, det er ikke. Nå. Men kan jeg vide, hvor de så er henne? Nå, lad os se lige, hvad gør vi herfra? Jeg tror, vi må tilbage ud på festivalspladsen, hvor der er virkelig gang i den, og se, om de ikke dukker op. Okay. Er du med på den? Ja, den er med på. Jeg sværer det. Ikke den vej, nej. Den vej, nej. Ja, yes. Er der en dør mere? Ja, den bliver åbnet der. Skal vi prøve at følge med? Ja, hurtigt. Hvor vi sniger os med her? Hvad siger du? Hvor vi sniger os med her? Kom med ud. Okay, godt. Nå, lad os se om det står hernede. Det kunne godt være. Godt være. Kan du se nogen, Lasse? Der er faktisk noget hernede. Oh, ja. Så må jeg lige til at gå lidt i en ledning her. Det var heller ikke så godt. Men Christian? Ja. Christian? Der er faktisk, jeg har set, der er en bod hernede med noget med nogle hjerter, og jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Skal du ikke prøve at tjekke det ud? Jo, lad os prøve at se. Lad os prøve at se, om der er noget der. Oh, ja. Yes. Ja. Hvad er det, lydmanden siger? Er det sådan, at det være trådløs eller hvad? Jeg synes godt lige, at det vil gøre arbejdet en del lettere, hvis vi ikke har vigtigere kablet op for mig, men det er også meget sjovt at gøre. Okay, jamen så prøver vi at gøre det. I har en bod her. Hvad, altså, det er perlehusbod. Åh, ja, men tør jeg gå hen her? Ja, det ved jeg ikke. Altså, hvad er det for noget? Jamen, det kommer til... Altså, jeg ved godt, hvad kærlighed er, ja. men hvad går den ud på? Jamen, der kommer til at være noget konkurrence, og så kan man komme til at lave perler, og så handler det om seksualitet og kærlighed, og så kan man... få taget billede med sin kæreste eller sin ven eller forældre eller hvem man har lyst til. Og så kommer alle billederne derop. Altså nu er jeg altså ikke min kæreste, men jeg er her med min tilrettelægger. Ja. Vil jeg kunne gøre det med min tilrettelægger, tror du? Det tror jeg godt. Altså sådan lidt kærlighed til chefen, kunne man gøre det? Det synes jeg, ja. Mere kærlighed på arbejdspladsen. Altså, skal vi prøve at få lavet et billede? Det kan jeg jo ikke sige nej til. Okay. Det kan jeg ikke. Så lad os prøve at gøre det. Hvordan er det her virker? Nå ja, du skal filme. Hvordan åbner man det der? Nå, sådan der. Så kan jeg. Jamen, så prøver vi at sætte os. Var det herovre eller hvad? Anders, du skal med her ja, med ledningen. Ja. Ja, kan vi? Yeah. Yeah. Så tror jeg, det er noget med, at det lige skal ligge lidt i mørke. Så ligger vi lige herovre. Nu er det væk sådan noget med, hvor der kommer kærlighedsting på alt muligt, hvad? Altså hjerter over det hele. Åh! Oh. Hjerterne ja. I øjnene på ørerne. Det kunne godt være, at det var sådan et snydekamera, hvor der lige kommer hjerter ind i øjnene og sådan noget, ikke? Det er jo kun, hvis de er der i forvejen. Ja, men jeg tænker, at vi går videre her på festivalen og ser, om der hvis vi prøver at se, om vi kunne finde Johnny Hefter og Jyden. De er jo værter på det, ikke? Ja, okay, så dem leder vi efter. Så. Skal vi ikke prøve at se, om de er backstage? Jo, skal vi ikke prøve at rette det? Ja, tak. Ja, hej. Nå, og så
prøver vi at gå over imod backstage-lokalet og se, om det var hæftige og lyden er der. Og det ser faktisk ud til, at de er der. Eller hvad, Natalie? Hvad sagde du? Jeg sagde bare, at det ser ud som, de er der, eller hvad? Jeg aner ikke, om de er backstage. Jeg tror, vi er nødt til at kigge. Og så vidt jeg forstår, så er det lige herinde. Okay, så prøver vi at se det. Hej. Ja. Nu kommer vi ind i sådan baglokalet stemning her. Se, hvad det er for noget. Hej. Oh, jamen, det er så spændende, det her. Kom ind i et... Det er vildt i regnene. Hvor er det fedt? Nå, så må vi jo gå et andet sted hen. Ja. Og backstage, er det herinde, eller hvad? Jeg tror, det er okay. Helt sikkert. Lige pas på, der kommer en person. Ja. Ja, og det, så, hvor bliver vi ført hen af? Det er mere og mere skummelt, det her. Vi kommer ned i en kælder. Det er altid spændende. Ja, ja. Se, hvad der sker. Ja. Held og lykke. Vi siger tak. Ja, ja, tak. Ja. Ved, hvor fører du os hen af, Nessa? Det var så det tidspunkt, hvor TV Glade aldrig mere dukket op. Ja, det kan jeg også. Det er sådan lidt. Det er skummelt, det her. Chris, hvad er der herinde? Kuk. Hvad sker der her? Nå, videre. Der var ikke nogen der. Der var ikke noget. Jeg ved, om det... Det kan ikke være her. Det er du sikker? Ja, der var ikke noget et andet sted. Det var sådan mørklagt. Hvad med bag døren der? Ja, så det... Den der. Vi prøver. Det kan Michael have noget. Vi er røget i læret. Ja. Er det her backstage-området? Hallo? Er der nogen hernede? Der er en dør dernede. Skal vi prøve at gå derned? Det er ligesom det der gamle tid fra Amvira, hvor der var, man skulle ned i kælderen. Jeg tror måske, vi skal tilbage til festivalen. Skal vi ikke det? Jo, skal vi prøve det. Ja. Jeg skal lige have lydmanden med. Han er min guideline i forhold til kvalder, lige vil se. Med ledninger og alt muligt. Og ja, kameramanden, han... Chris, han går lige foran mig. Det er meget spændende, det her. Yes. Har vi alle med? Ja. Kunne det også være noget backstage-område, det der? Eventuelt. Prøv at se. Eller skal vi gå tilbage til festivalen? Hurra, hvad er vi gå tilbage til festivalen? Det ser ikke ud som om, der er noget her. Nej, jeg tror, vi går tilbage. Skal vi have lydmanden med? Ja. Det er så spændende, det her. Det er meget spændende. Hvor er folk henne? Ja, der er folk, men altså... Hvor er... Jøden? Ja. Nej. Lignede det bare. Okay. Ja, jeg må ud og se. Se, hvad der er. Er det ikke... Er det ikke Jydensen, der er over på... Nej, jo. Er det ikke over på... Skal vi prøve at se derovre? Ved I ikke hvad? Nej, det er det ikke. Se, hvad vi gør. Jeg tror, vi skal tilbage. Jeg tror, vi går tilbage til musikområdet. Ja. Det er også en fod. Se, om vi kan finde nogen. Jamen, der er jo masser af ting her. Der er jo boder og det der frugt og grønt og alt muligt derovre. Så svindende. Det er sådan en helt oase af ting, som man kan opleve med handicap. Og lige her, det her ledning her. Jeg tror, at de er på scenen nu, lyder det til. Så skal vi prøve at løbe over til scenen og komme ind igen.
2022 med brav. Det her, det er næsten helt ukollegialt, det jeg gjorde. Hun har lige stået af gymnastik. Og der står de op på scenen, hvis du vender kameraet til. Så nu har vi vist fundet dem. Det hedder et rådhus, og derinde, der sidder der ikke bare én, har de hele fem borgmestre. Fordi at der skal holde så mange taler i København, at det ikke nok med én borgmester. Og den ene af dem, hun har faktisk et bagområde, der har rigtig meget med den her fest at gøre. Så jeg tænker, næste, at det er der derfor, at vi fandt dem endelig. Nu er spørgsmålet bare, om de har tid til at snakke med os. Jeg kommer også til at sige nogle ting, der sikkert er lidt fjollet i løbet af det hele. Så nu tænker jeg lige, vi skal have fornuftens stemme. Er du klar på at høre noget fornuftigt? Tror du, at hun kommer ikke kun for at tale om landshold? Tror du, at Danmark vinder over Frankrig? Er det Eriksen, du har der? Det er sejt. Jeg tror også, hun holder med det danske landshold. I hvert fald, så ved jeg, at hun holder med jer og synes, vi skal holde en god fest. Og vi tænker, vi skal have en god tale fra hende. Mine damer og herrer, jeg kan se, hun er allerede klar. Skal vi ikke lige tage rigtig godt imod Carina Vestergaard Madsen fra Enhedslisten? Og du er jo endda på master her i byen. Ja. Det er og nu har du lovet dem alle sammen, at jeg skal sige noget fornuftigt, så nu så håber jeg også, det er fornuftigt, det jeg siger nu. Men først og fremmest, hvor er det bare vildt, at der allerede er så mange mennesker. I skal jo i gang med et meget, meget langt program, og jeg havde lidt fået... Nogle gange er der ikke så mange til at starte med, sådan er det jo tit med sådan en festival, men altså, der er jo fulde huse. Og tak, fordi at jeg må komme her og åbne årets festival. Og så endda på et jubilæumsår. Og jeg tjekkede lige musikprogrammet, inden jeg kom herud. Og altså, det er jo bare vildt imponerende. Først var jeg sådan, er det en fejl det her? Eller kan det virkelig være, er det virkelig rigtigt, at der er sådan nogle seje bands? Og det er jo rigtigt. Og jeg ville håbe, at jeg kunne bruge hele eftermiddagen sammen med jer. Men det kan jeg desværre ikke, fordi det her, det er jo den fedeste måde og starte en weekend og så endda en pinseferie på. Stort tillykke med 10-års jubilæet. Det er en flot hvilepæl, og det vidner om, at Woodstock kan noget helt særligt. Så skal jeg lige... Jeg kan den ikke helt uden ad, vel? Jeg har forberedt mig lidt, så derfor så... Også for, at jeg ikke skal pæle for lang tid. Jeg synes simpelthen, det er så imponerende, det her. Og alle jer, der er her, det vidner om, at der er højt til loftet og plads til alle. Og jeg kan godt forstå, at rigtig mange af jer gæster kommer år efter år. Men La Woodstock, det er mere end en god og veldrevet musikfestival. La Woodstock, det er med til at skabe noget af det, som vi alle sammen har brug for i tilværelsen. Men som ikke nødvendigvis er alle for ondt. Fordi vi mennesker har, uanset hvem vi er, brug for et fællesskab. Vi har brug for nogen at tale med, nogen at grine sammen med, nogen at danse til Sanne Salomonsen sammen med. Tak. Men også nogen til at dele et arbejdsfællesskab sammen med. Det at mærke, at der er brug for en. Glæden ved at se, at ens arbejde bliver påskyndet. Det bør alle mennesker opleve. Og for mange er det en selvfølge, noget der kommer helt af sig selv. Men det er det ikke nødvendigvis for mennesker med handicap. Her, der er der nogle gange behov for, at man gør tingene på en helt særlig måde. Og det kan være ganske små ting, der skal til, for der skal til de ting, som andre tager for givet, men som bliver for, at det kan blive tilgængeligt for mennesker med handicap. Der vil være nogen, der har brug for lidt, og andre, der har brug for meget støtte, for at blive en del af fællesskabet på deres præmisser. Hej! Det er Jøden og Dan Hæfti. Hej! Claus! Christian! Hej! Hej! Hey. Christian! Christian, hej! Ja. Hey. Vi har jagtet jer her på La Woodstock hele dagen. Hæfti, han sagde, og vi troede, det var nogle damer, der havde jagtet os, så var det bare journalister. Ja, det var bare journalister. Sådan må det være. Ja. Nej, men Mads Hører, nu har I jo været her på La Woodstock i, hvad er det, 10 år? Det tror jeg, det er ved at være der. Altså, hvad er det, der får jer til at vende tilbage
år efter år? Jamen, det er mange ting, der får os til at vende tilbage. Altså, først og fremmest er det selvfølgelig de folk, som vi har lært at kende heroppe. Altså chefen Jeff, chefen for det hele. Hele hans crew er seje hjælpere, der får det til at hænge sammen. Og jeg mener både borgerne, der bor her, og personalet, der er heroppe, de fede typer. Og så kan vi sige, at det er lidt af et program, de skal op med hvert år. Altså i år, der er altid et fedt dødsmetalband. I år, det er Defecto. Og så har de sådan en legende hvert år. I år, Sanne Salomonsen. Det bliver ikke meget større, vel? Fyr og Flamme. Det er jo, jo Melodigrand Pihelte. Marvelous Moselle. Skolens bedste danser. Altså, det er jo... Så jeg mener, der er et eller andet kæmpe fedt over det her. Og så er der jo altid en helt speciel stemning her på La Vukstok. Mm. Så det er næsten lidt som en familiefest. Man kommer til en gang om året og hilser på den skøre onkel og den sjove fætter og den søde tante. Det skal jeg sige. Hvad du så? Altså, den skøre onkel. Jamen, han er den irriterende nervø, der altid vil hen og sidde ved voksenbordet. Det er skide irriterende. Okay. Altså, hvis vi nu skulle freestyle omkring, hvad det bedste ved La Vukstok er, hvad skulle det så være for en freestyle? Det er godt nok tidligere om morgenen, du vil have gang i sådan noget der. Ja. Så vi skal se, om I er vågen til det. Jamen, vi kan sige sådan her. Det her er en festival, hvor vi aldrig har set nogen slås. Det er den eneste festival, hvor Jeff er boss. Og hvis du vil have mig til at sige noget om Jeff, jeg elsker ham lige så meget som AGF. Wow! Jamen, jeg er ikke så god til at freestyle, før jeg har fået min morgenmad. Men jeg er godt nok glad for at være blevet en stjerne på TV Glad. Yeah! Yeah! Så var den der! Og vi siger tak, fordi vi måtte fange jer. Det er en stor fornøjelse. Ja. Vi ses bare til 11 års fødselsdag, når I kommer igen. Aftaler vi, det gør vi da. Det er en aftale. Ja. Bum, ja. Jeg vil have en rigtig god festival. Tak. Godt, skud til TV Glad. Ja, og vi siger tak nu her fra La Vukstok Festival. Og som I kan høre i baggrunden, så spiller de stadigvæk for fuld drøn. Og du har set denne udsendelse og alle andre inde på tvglad.dk. Vi ses. Hej. Søger du en pige? Ja, det gør jeg. Så følg med her. Det koster 450 kroner. Så, du skal tage bukserne af først. Hvad laver I to, hva? Jeg skal snakke lidt med dig, Jacques-Louis. Jeg skal banke knollen ind på dig. Hvis jeg ser dig med den dame igen, skal jeg fortælle dig, så ryger du ud. Har du forstået det? Du ryger ud, sagde jeg. Du behøver ikke skyde så højt. Jeg er ikke død. Men jeg skal nok gå, hvis du er tilfreds. Det skal du ikke, Jack. Du bliver her hos mig. Du skal ikke have løst problemer. Jeg ved, jeg kan. Vent du bare. Jeg snakker med Viggo. Det gør jeg. Kan du det, Lubi? Jeg har 450 kroner. Du er en af vores, Jacques-Louis. Det siger dig, du er en af vores. Det er du, Jacques. Du er en af vores. Det er du, Jacques.